Lige nu befinder jeg mig i Hjørring, uden for Vendighallen, hvor at DM i bordtennis bliver afviklet af B75. Og jeg vil simpelthen tage en tur indenom og høre, hvad spillerne rent faktisk synes om stævnet. Så Victor, hvad synes du er det fedeste ved DM? Jeg synes, det er rigtig godt ved DM heroppe i Hjørring, fordi at der selvfølgelig er rødt gulv, og det hele står helt perfekt, og det er nogle virkelig optimale rammer for et DM senior. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt det der med, at man er sammen. Hele Bordtennis Danmark samlet, så både dem, som træner rigtig meget, og dem, som træner lidt mindre, og sådan alle kan være med, og det er rigtig hyggeligt, synes jeg. Det fedeste ved DM er, at alle de bedste danskere primært konkurrerer mod hinanden, uden tvivl. Altså se alle de gode damer og sådan noget spille. Det synes jeg, det er rigtig fedt. Sådan at se, hvad man forhåbentlig kan blive til. Ja, det er jo nok, at man ser de fleste af de bedste spillere fra Danmark er imod hinanden og tørne sammen. Det giver jo nogle rigtig gode, spektakulære kampe. De bedste danskere, de spiller i udlandet og så videre, så det er sjovt at konkurrere med dem på lige plan her på hjemmebane. Hvad synes du så om, at DM i bordtennis er kommet til Nordjylland? Jamen, det synes jeg, det er rigtig godt. Fordi hvorfor skal det altid være i de store byer? Hvorfor man kalder det udkants Danmark? Det er det jo ikke. I er jo dygtige til mange ting heroppe. Jeg er tidligere kommet meget op i Brønderslev, så det ligger lige ved siden af. Så jo, så det er absolut ikke noget mod. Mm-hmm. Det er lidt langt væk fra København i hvert fald, men det er spændende at prøve nogle nye rammer. Fedt, at man sidder så tæt på som tilskuer. Det tror jeg giver en god atmosfære. Jeg synes det klarer det godt, og god hal. Jeg kan godt lide forholdene, det er rigtig fint. Jeg synes, det er fedt nok, at der bliver prøvet noget nyt, ikke også? Og selvfølgelig er det lidt langt væk fra os i København, ikke også? Men vi må se, hvordan det forløber sig. Jeg synes kun, det er fint. Det er kun dejligt, at vi kommer lidt rundt i landet og får set lidt forskelligt. Nu har det været på fint i mange år, så så kan det være i Jylland og så måske i Sjælland senere. Det er selvfølgelig en lang tur at tage op, men når det så er sådan nogle gode omgivelser, og der alligevel er mange mennesker derinde, så er det selvfølgelig stadig fedt at spille. Jamen, det er jo spændende med noget nyt. Nu har det været i Odense i mange år, så det er jo vel fint at prøve noget nyt. Det er det værd, når man endelig er heroppe. Det er sjovt at komme til en ny arena og en ny atmosfære. Det er jo altid fint med en opveksling, altså. Det er man jo altid frisk på at prøve, og det er et fint stævne, jeg afholder her. Og hvem tror du så kommer til at vinde for herrerne? For herrerne? Altså hvis jeg lige tager mig selv ud af ligningen, for det regner jeg selvfølgelig med, at jeg selv gør, så tror jeg Sternberg tager den. For herrerne tror jeg faktisk, Benson vinder. Jeg tror faktisk lidt på Anders Lind. Det gør Tobias Lau. Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvem jeg skulle sætte mine penge på. Mellem 1 og 8. Jeg synes, det er, som sagt, efter bruget med lavbud, det er helt åbent. Hvem er? Claus måske? Det er svært at sige. Det gør mit barnbarn. Og hvem tror du kommer til at vinde DM for damer? Jeg tror, det er Pernille. Pernille Agerholm. Den tager Mie Jacobsen. Stephanie vinder. Mie Binderup og... Det gør Pernille Agerholm. Der tror jeg på Stephanie. Thea Nielsen. Så fik vi hørt spillernes mening om DM oppe i Nordjylland. Og der er ingen tvivl om, at det her, det er unikt.